sammen navn. Har du det? Ja, og jeg kan forestille på. Ja, det kan jeg. Okay. De hedder alle sammen Olsen. Nå. Så det kan jeg godt. Bor han har også fra Norden, der. Nej, han har en lejlighed i Svendborg. Det er sgu da langt væk. Ja, vi bander stadig, ikke? Ja. Men han bor og hygger sig i Svendborg og Ja. skal til Berlin og sådan. Han er også kunsthåndværker. Og uden han spiller god musik. Så han har lige solgt noget til kunsthåndværker. Ja. Ja, goddag. Alle sammen, der kigger. Hallo, hallo. Ryg den fede, og lad være at drikke øl. Det er meget bedre. Så skal vi nok vise til René den her. Man må dog sige en negativ ting om Kjeld. Man bliver ikke krig af at ryge. Man bliver fattig, ikke? Men så kan man spise sundt, og det består i ikke at spise dyrt. Havregryn, mælk, sukker, så har du til Kjelden. Det tror jeg fandme, jeg også vil gøre det på. Når du har killinger. Jeg har mange. Så bliver han høj. Før var han løg. Så bliver han høj. Er det noget, det her, ikke? Ja, vi synger for en gruppe fans. Velkommen. Halløj. Yay. Det skal være en troldmand med hat og marihuana. Tak. Det er bare noget, de skiver. Du er slet ikke finurlig mand. Jeg vil gerne sprede livsglæde. Det vil lave Nej, det er hun sandelig. Det sker der, det skider vi ned til morgen. Hallo, hvem har den orange, jeg gav den? Altså, det er dig, der er ude lige. Jeg skal nok holde den. Hallo, Stefan, jeg gav dig den orange. Nej. Jeg har lavet her, Basse. Det er ikke den orange. Det er de to. Den er lyserød. Der er lavet her. En morgen, og var 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, fejre fri for den indre fejre fri for den indre krig. Kærlig, for Bibelen er min ven. Bibelen er min ven. Bibelen er min ven. Nu sætter jeg den igen. Der er nogen, der siger, man kan sløje. Er røg, det er løgn. Man bliver høj. Det er en god sang. Det handler om has, mange af dem. Ja, det er derfor. Det er derfor, de er hovedet. Vi har vist kun én sang, der ikke handler om hash og Det er det stoffer. med pille. Nej, Nej. det er dig og mig. Ja,
torsken fra Esbjerg af. Han kom til den, ja. Han tangerer til hassen, men det er nok kun de overstoffer, han rører ved det så. Altså, for ham er has det tynde øl.